skal nok finde mig, og de skal nok få en god weekend i folkenødets tegn. Det tror jeg da. På Bornholm. Nyrige også. Også med det ene penge. Ja. Løfte sammen. Ja. Vi kunne faktisk prøve at gøre dem og alle andre en lille smule bedre tilpas. Det er en skål kvart også med glas halv. Fyldt halv, ja, med glas halv tom. Og i dag skal vi... Der skal vi tilbage til. Ja, det skal vi. Åh, det er godt. Måske skal vi bare sige, hvad den også skal kunne. Ja. Hvad skal du tromme til den? Yes. Dans til den? Yes. Så er vi med på den. Ja. Og så er det sådan en, der